gerne byde velkommen til Austin Showfest. Okay, min hoved sidder forkert på. Farvel. Okay. Ej, skat, skal vi ikke danse? Nej, tak. Jeg har ikke lyst lige nu. Jo. Nej, du kan danse med din veninde, Jade. Afviser du mig? Ja, jeg gør. Afviser du mig? Ja, Vi skal danse, jeg altså bare patter, hvis du kan se det. Jeg har Okay, emo-kort kom og så. alt muligt på det scene, og så Ej, jeg har sådan lyst til en øl. Det bringer sådan en god karma, og måske også noget heroin. Øllen smager godt nok godt. Ja. Er du til? Hvad sagde du? Ja. Hej. Goddag. Hvad vil du? Jo, jeg tænkte lige på om du godt vil med mig i byen. På trods af, at jeg er et halvt hoved mindre end dig. Ej, jeg ved. her, tak. Jo, altså, jeg ved ikke rigtig, jeg har det din kæreste, kommer du ikke så med Jade? Jo, det gør jeg. Jeg vil bare gerne slå op med hende. Hvorfor vil du det? Det ved jeg ikke. Nå, okay. Må jeg få et kys? Ja, okay. Ja, vil du ikke med mig ud og købe min seje scooter? Den der. Er det ikke en vandscooter? Så! Fandme Jimi Hendrix her, mand! Lad os danse! Hey! God karma! God karma!